For at slå masker op, så vil jeg lægge garn til side. Og det gør jeg ved at holde min garnende i hånden. Så tager jeg garnet 2 gange rundt om fingrene per 10 masker, jeg skal slå op. Så det her er til 10 masker. Og sådan gør jeg, indtil jeg har nok garn. 20 og bliver ved. Nu har jeg taget mit garn til side. Og så vil jeg lave den første maske. Det gør jeg ved at holde garnet sådan her. Og folde den over, sådan at den krydser. Og så tager jeg den her tråd igennem den her løkke. Og strammer til. På den måde så har jeg lavet en løkke, som jeg så kan sætte på pinden som en maske. Sådan her. Og strammer til. For at slå de resterende masker op, så vil jeg holde den her garn ligge på den her tråd. Og den anden tråd er garnet fra garnnøglen. Så vil jeg holde begge tråde i min hånd, sådan her. Så vil jeg holde dem fast med de her fingre. Så vil jeg bruge min pegefinger og tommelfinger og sprede dem sådan her. Men de holder på den her maske. Så vil jeg vende hånden på den her måde og tage min strikpind i den her maske, eller i den her tråd, og henter den anden tråd, og igennem den løkke, der bliver dannet, og strammer til. Og på den måde så laver jeg en maske. Og sådan bliver jeg ved, indtil jeg har slået alle maskerne op. Nu skal jeg strikke en pinde ret, samtidig som jeg placerer min maskemarkør. Og for at strikke ret, så vil jeg strikke her med garn fra garnnøglen, og jeg er påpasselig at ikke bruge det her garn, som er tilbage efter jeg slog maskerne op. Så tager jeg maskerne frem på pinden sådan her. Så har jeg min garn her. Så skal jeg strikke en ret maske. Og det gør man ved at bruge sin højre strikpind og tage den ind i masken fra den her side. Igen af masken og henter tråden og ud igen. Og så tager man masken af pinden. Jeg vil lige stramme lidt sådan her. Så en ret maske er altså bare ved at tage den højre pind ind i masken, hente tråden og ud igen. Når man har strikket så mange masker, som der står i opskriften, så tager man en maskemarkør. Det kan enten være sådan en, man har købt, eller bare en, man har lavet på pinden. Og så strikker man igen så mange retmasker, som der står i opskriften, og placerer næste maskemarkør. Og sådan gør man, indtil man har placeret alle. Nu har jeg placeret mine maskemarkører, og jeg skal strikke ret igen. De 3 første masker på pinden skal altid strikkes på en bestemt måde. Og det gør man ved, at den første maske, den skal tages vrangløst af. Så man tager tråden foran arbejdet. Og så tager man sin højre strikpind ind i masken fra den her side. Og så tager man masken af pinden uden at strikke den. Den næste maske tager man tråden tilbage igen. Den næste maske skal strikkes ret. Og der strikker man bare ret, ligesom jeg viste tidligere. Og den tredje maske skal altid strikkes modsat de andre. Så på den her pinde, hvor de skal strikkes ret, så skal den tredje maske strikkes vrang. Men vrang maske strikker man ved at tage tråden foran pinden, og tage en højre pind bag om tråden, og ind i masken fra den her side. Og så henter man tråden, og tager tråden ud, hvor masken er pinden. Og på den måde har man strikket en vrang maske. For at lave udtagning i masken før og efter maskemarkøren, så kan man se, at maskemarkøren den ligger her. Så i den maske, der ligger før maskemarkøren, skal man lave en udtagning. Og
den her type udtagning laver man ved at tage den højre strikpind ind i masken, så hvor man skal strikke den ret, hvor man henter tråden. Men man tager ikke masken af pinden, men man går derimod bagom masken i det bagerste maskeled og henter også tråden fra den side. Så når man har hentet tråden på begge sider, så tager man masken af pinden, og så har man lavet en udtagning. Og så tager man maskemarkøren over, og så gør man det samme i den maske efter maskemarkøren. Henter tråden i det forreste maskeled og i det bagerste. Sådan der. Og så strikker man ret, indtil man kommer til den næste maskemarkør og gør det samme. Nu er jeg kommet til de 3 sidste masker på pinden, og de skal også strikkes på en speciel måde. Så den tredje sidste maske skal ligesom den tredje første maske altid strikkes modsat de andre. Så fordi det her er ret siden, så skal den strikkes vrang. Så skal den næste strikkes ret. Og den sidste maske på pinden skal altid strikkes ret. Sådan der. Nu skal jeg strikke tilbage, så jeg vender mit arbejde. Og så skal jeg strikke vrang på den her side. Så på den ene side vil man strikke ret, og på den anden side vil man altid strikke vrang. Og man kan se at forskel på ret og vrangmasker, ved at vrangmasken har den her klump eller bølge, og retmasken har det her V. Så de 3 første skal strikkes ved at man tager den første maske vrang løst af, ligesom tidligere. Og den anden maske skal strikkes ligesom alle maskerne på den omgang. Og den tredje maske skal så strikkes omvendt de andre. Man kan også godt se, at det her er en ret maske. Så den skal strikkes ret. Sådan der. Og så skal resten af maskerne bare strikkes vrang, indtil man kommer til de 3 sidste masker, som så igen skal strikkes anderledes. Og imens man skal strikke frem og tilbage her, hvor man laver udtagninger ved maskemarkørerne på ret siden, eller ret pinden, så skal man også lave udtagninger på forstykket. De skal man lave efter de 3 første, og før de 3 sidste masker på pinden. Og det skal man gøre på hver 4. omgang, altså det der tilsvarer hver anden ret pind. Og her kan man se, ved min maskemarkør her, så der er kommet en udtagning på hver side. Det kan være lidt svært at se i starten, men den her klump her, det er en udtagning. Den her klump er også en udtagning. Så her kan man se, at jeg har lavet jeg har strikket en ret pind med udtagning, så jeg strikker en vrangpind. Så den her gang, jeg skal lave, på den her ret pind skal jeg lave udtagninger både ved maskemarkørerne og ved forstykkerne. For at lave udtagningen på forstykket, så bruger jeg min højre strikpind og løfter den her lænke op, og så placerer jeg den på min venstre strikpind bagfra. Sådan der. Og så tager jeg og strikker den her lænke ret. Og det vil sige, at jeg skal ind fra den her side. Det kan godt være lidt svært, så jeg drejer lidt i min striktøj på den her måde. Og så tager jeg min højre strikpind ind i masken, henter tråden og ud igen. På den måde har jeg lavet en udtagning. Og så vil jeg bare strikke videre. Og selvfølgelig lave udtagningerne ved maskemarkørerne. Indtil jeg kommer til de 3 sidste masker på pinden. Jeg vil gerne vise, hvordan det ser ud, når man skal lave udtagning, og når man ikke skal lave udtagning på forstykket. Og her kan man se, at der bliver lavet en udtagning efter de 3 første masker.
Og det man sådan kan kigge efter, det er den her lykkeagtige, eller et kryds maske. Og det er så den lænke, som jeg har lavet udtagning i. Så det her kryds, det, man kan se det sådan her. Det her kryds plus den første maske, det er den omgang, jeg lavede udtagningen på. Så det her var den omgang, jeg lavede udtagningen på retsiden. Og så har jeg lavet en omgang med vrangmasker tilbage. Det betyder, at jeg nu skal lave en omgang, hvor jeg ikke laver udtagning på forstykker på retsiden, og en vrang tilbage. Sådan kan man nemlig holde øje med, hvornår man skal lave udtagninger på forstykkerne.